Der er en af skuespillergarderoberne herom bagved, som man ikke kan gå forbi, uden man lige stopper op og kigger ind. Der er rigtig meget tøj derinde. Der hænger en slåbrok, der er en helt bunke højhælede sko. Og så hænger der også et jakkesæt, som godt kunne ligne et Lars Lykke havde gået med. Der hænger også en kjole, som tilhører en lille dame, der synger tja-tja-tja. Ja, det er selvfølgelig Lisbeth Dahls garderobe, jeg snakker om. Og der lå også det her derinde. Og det er spændende. Det er faktisk hendes instruktørnoter fra i år, som jeg har lovet lige at smide hjem til hende i morgen. Og der står der, jeg hader, når det bliver sentimentalt. Henrik, for helvede, kom nu videre. Ja, okay. Husk, be alle tale højt og tydeligt. Folk, der går i cirkusrevyen, er næsten lige så gamle som mig. Jeg kan ikke nævne nogen, der har haft større betydning for cirkusrevyen end Lisbeth Dahl. Og her tager jeg både Osvald Helmut og Dirk Passer med. Lisbeth har stået herude i en menneskealder, både som kunstnerisk leder og som skuespiller. Hun debuterede herude helt tilbage, og hold nu fast, helt tilbage i 1974. Og hvad står der? Jeg gider fandme ikke, du kun skal stå og tale om min alder. Nej, okay. Jeg vil også bare sige, Lisbeth Dahl har om nogen gjort cirkusrevyen til det, den er i dag, nemlig Danmarks suverænt største revy. Det var ikke Lisbeths egen beslutning at trække sig i år. Det var coronaens, og den kan man jo ikke diskutere med. Men uanset hvor meget vi savner hende, så er vi altså også glade for, at hun passer på sit helbred. Så derfor, kære Lisbeth. Det er for helvede ikke min nekrolog, Henrik. Kom dog videre. Ja, hun hader, når det bliver for langt. Kort sagt, dette er Lisbeth Dahls sidste sæson i teltet. Og vi har ikke tænkt os at lave den helt uden hende, vel? Så værsgo og se med. Jeg har stået op i 10 dage. Jeg er så træt i fødderne, jeg har gået hele vejen hjem fra lufthavnen på hænder. Men hvorfor de ved at fodre? Nej, det hele begyndte altså med, at vi skulle stå i kø efter billetterne. Jamen, I ved godt, det er sådan fremad her. Men så er der nogle små og bitte skridt. På Gammel Kongevej. Og billetterne, de skulle købes i Købmagergade. Jeg har lige slået min ægte mand ihjel. Så nu laver jeg kun sop og tænk mig selv. Det var faktisk kun et nødværn. Han havnede i min kødkværn. Og frikadellerne har pludselig fået sjæl. Det, de har lukket for døgneren, fordi de har omdelt ind i et eller andet med lukkeloven. Og forresten, så strækker bryggerierne også fra i morgen. Harald, det var jo... Jeg mener, her kan de jo se, hvad de får for deres medlemskontingent. Men de blev bare træt af at gå og splejse, så jeg både kunne ryge og rejse. Venstre ved man, hvor man har. Ved hotellets minibar. Kun få kan konkurrere med den sexappeal, jeg har. Vender man sig til mig, bliver man aldrig vendet fra. Jeg har fået skiftet min hofte, selvfølgelig har jeg det, for det er dælme ikke små ting, jeg har brugt den til. Det er så trist, det er forbi,
Hvis I bare kan lide mig lidt, så bliv. Jeg har slidt, og jeg har kæmpet, det ved Gud. Og hvad er jeg takken? Det flår mit hjerte ud, bare gå. Men tænk på, bedre selskab kan I aldrig få. Jeg er simpelthen en ener, skabt til store scener. I en klasse helt for sig. Jeg er charmerende, fuld af glød. Fascinerende og skide sød.